Hej og velkommen til en solid uld video. Fortnite video med Saki MC, hvor vi i dag spiller solid guld eller solid gold. Og det langt siden jeg spillede det, og det er forfærdeligt i forhold til hvad jeg husker det som, fordi det er sådan at man får, hvis man finder en RPG, så man kan finde kister, og det er ofte faktisk, så får du fuld rocket samlet. Man får ikke liv på kills eller du får ekstra mats ved at farme sten og biler for eksempel, så du kan have sådan bygge bedre baser på den måde beskytte dig mod det. Men det er så forfærdeligt. Men jeg havde nogle gode games og nogle dårlige games. Mest dårlige, men også nogle gode. Ja. I får nogle klip af det her. Jeg har fået en pistol. Ja, jeg fik lige en RPG med full rockets. Full rockets. Ja, det får man ud af den kisterne. Det kommer også til tanke om. What? Yes, så det er et rigtig griner game, og der er der 4 jeg kan holde. Okay. Fordi jeg sad i busken. Okay. Nej, han ramte igen. Oh my god. Nu er det lige pludselig, jeg kan bygge den væk. Altså, hvorfor er det en god idé at få fuld? Han er low, han er død. Havde han en shotgun? Yeah. Ja. Har min shotgun givet skud? Hvorfor gav den ikke skud? Oh my god. Han er en nok. Inden en uge, der er en trap, den. Hvor er jeg føler så bare dermed. Gik han i trap? Ja, han gik ind i trap, ja. Nå. Jeg har fundet en pump. Lå herinde. Jeg lærer lige så stille at rette. Ja. Ja, okay, han har punget mig over. Jeg havde intet liv. Eller ingen mat. Var han død selv? Jeg ved ikke, hvor jeg lander. Jeg popper mig på flyene. Jeg er helt i vinden. Det er sådan en lidt spændende landing. Ja, det er meget spændende. Jeg kan se et træ, fordi jeg kan se det igen min marker. Okay, der. Okay. Det er der juletræet. Nej, det er en lidt høj landing, men den er fin. Så er der egentlig bare for en rigtig god landing her. Oh my god, han pit, nej! Satan. Jeg havde en shotgun. Jeg fik han også. Og så ramte han mig en gang, og så pikker jeg sådan mig. Gata loft, det snit. Stormy bitch. Thank you very much. P90, der skal jo. Var det den der kise løb forbi juletræet? Ja. Ja, jeg tænkte nok. Nu skal du tage dem alle sammen, jeg vil også gerne have lidt. Der er grædt af med dem alle sammen, jeg tror vi skal sammen alle sammen, så er der fuldt med tanden til dig. Ja, det er nok rigtig nok, der er god gang på den her. Ja. 82. Oh, jeg blev lige snabt. Jeg havde at se det. Okay, den her bil, den giver 30, den her store vogn der. Ja, vi store er ikke blevet buffet. Nå. Det giver jo god mening. Jeg tror ikke, de har sat fire rate nok. Jeg tror, de har været rundt selv og bare buffet nogle ting. Nå, ja, det giver måske god mening. Jeg godt, han har armet en del. Han er 1 HP. Han er knocked. Det er en kommer YouTuber. Sådan da. Der kommer de andre med RPG, det har jeg ikke match til. Det bliver hyggeligt, det er. Oh my god. How er det der kun 40? Åh, han var kommet med mig. Jeg har fået en sniper. Nej, du er jo G, jeg hedder en sniper. Okay. Hvad har jeg fået? Ved, han fik en P9. Det var godt, han ikke nåede at opfange mig. Okay, nu er det så. Jeg kan ikke se noget, nej. Mate. Hvorfor er det toget inde i husene? Det skal nok blive fedt. Jeg har lukket nogle vinduer. Ja, det tænker jeg. Det kan muligt være sundt, det her. Hej, Kønne. Hej. Han er galt. Han er nok. Ronny! For helvede, Ronny. Jeg tror, der er nogen over os, men jeg er ikke sikker. Havde han på trappen lige noget på mig. Kom, jeg har ikke nogen shotgun. Det er lidt ærgerligt. Nå, han er low, han er død. Nice.
Giv os sniper en pistol, havde en shotgun, ham her. En shotgun, shotgun. En mere. What? Det var ikke dig. Oh fuck! Nice. Oh, det var ikke mig, det er det. Der er flere! What the fuck? Jeg har ham 26! Hallo! Han er 1 HP! Jeg har ikke sendt mit skud. Tak. Ned. Kæft, der er gang i den! Der er gang i den, sang i den. Mere ramachang og tubang i den. Ej, nu vil vi copyright strike, fordi det var så præcist. Der er ikke flere match. Der er noget, der er noget. Ja, eller jeg har tid. Han er røret for mig, han kommer her. How is that? Oh my god. Også en bag mig. Fik den en. Oh fuck. Han er low. 20 HP. Det er du også. Okay. Ej, hvad er det for et tidspunkt, den skyder på den her sådan en storm. Oh, kom igen, mate. Det kunne gå rigtig galt, det der. Det kunne gå rigtig godt. Oh, man kan få snemænd. Kan man det? Ja, jeg fryser. Hvad finder du? Jeg finder sådan en, sådan en der. Sandelig. Hvad er så smid? Skal jeg så smide min SMG? Det er jeg jo nødt til. Smid AR. Ja, det er måske en god. Smid en AR til. For pussis, der ikke tør at gå ind. Jep. Forhånd. Det var godt, det ikke var så højt op. Jeg tror, han ikke er med Briss, eller? Gren nok, det er. Ham føster vi lige. Han one shot him. Man sniper. Her. Det var også... Jeg er blevet den nye nu, for jeg vil gerne ned og ligge. Ej, det var så heldigt, at jeg lige quickscopede mig i hovedet der. Tror du nogensinde vil lære at kalde det her for weeping? Nej. Nej. Jeg har lidt på samme jeg måde. Jeg føler ikke, at det er noget, vi skal lære. Nej. Og der er for lidt en brun par spørgsmål, hvis du svømmer ind. Oj. Det tror jeg. Men der healer derinde. Herinde healer det, men alt andet er sådan vand rundt om healer ikke. Det er ikke skam. Og det healer ikke sådan vanvittigt hurtigt herinde, så jeg tror bare, det healer ligesom vandet ville gøre. Åh, hvis jeg havde en spejl, han sidder bare til det. Hvor ved du hvad, han får en rocket. Han har ramt 16. Sådan. Big damage. Der er også en her, kom ind nu. Oh, jeg blev dænk. Dobbelt dænk af en skar. Det var ham. Oh, der er der op. Skal man? Nej, det skal man ikke. Okay. Det blev nej. Nej, den der. Jeg kan ikke. Jo, den gider ikke ud. Okay. Jeg tror ikke, det var ham her. Okay. Gør det mere, men jeg skal jo rocke med ud. Ja, det er vi nu. Ja, er der nok. Nice. Jeg skal lige have hans match. Det er Kønes Mattis, det der. Ui, han har farmet. Okay. Thank you. I sidder op nord, begge to, tror jeg. De hygger sig. Det er altså, det er højdegrunden, de har der. Jeg er healer lige. Jeg er så fast i sten, tror jeg. Jeg er så fast i en gren. Okay. Gør det ved dem, Kønes. Vær trans. I'm doing it. Do it, Kønes. Den ene, han er der ved mig. Tror jeg. Nej. Ja. Fyr det på ham, Kønne. Ja, han står og skyder lidt på mig. Han er armt. Han er død. Nice. Kunne du lade være med det? Han sendte mig en clown emote. Hvad sendte han en clown? Altså, det var ham, der er døde, så... Nu må du prøve at skype på at se op. Og det er faktisk fedt. Ja, jeg bliver flittet. Og det gør jeg. Whoop, så hopper jeg ud. Laver den der på. Ja, jeg klæder ikke eksplosives. Snemander ham i. Eller snemander igen. En af snemander, så er det ikke. Jo tak. Godt ramt. Vi ser, man kan både sidde og stille, det må spotte os. Tror jeg, han gør. Det er godt. Hvad det gjorde han? Det gik hurtigt. Jeg lægger rockets derude. Det er lidt langt. No. Han er nok... Tror jeg, han har medkits. Hvor er der sikker? Jeg er på fanden. Er der sikker? Det er det kommer han ikke til at kunne blive for. Ja, okay. Han hoppede ned i mit spray. Jeg tror ikke, han er blevet medkits. Nej. Det var det. Nej. Det er du mig, der ved.
Ja, jeg havde også en del tilbage, men jeg tænkte, jeg kom sgu ikke derop. Jeg døde også kun et par gange i det her game, ikke? Jo, men sådan det jo. Ja. Og det der med det her kæmpe skin, nu skal jeg have et mindre skin. Ja. Nu skifter jeg backbling. Den her måske. Og hun kan godt gå som guld, hende her. Og det er guld. Det er kratte med guld. Ej, det er faktisk et godt guld. Ja, den er ikke dårlig. Jeg havde ikke glemt, at jeg havde det skin her. Så jeg har... Men jeg kan ikke huske, om det er guld. Jeg har den anden der med masken. Nå, hende der... Men det der svær... Ja, hende der... Altså, lidt guld er det da. Ja, jeg kan have masken af. Hun har jo rigtig grimt ansigt. Det er bedre med maske på. Ja. Rigtig grimt ansigt. Det er også en guldmask, hun har. Burde jeg det? Burde jeg næsten det her, tænker jeg. Men der er hætte på. Ja, det er nok, men altså. Sådan er det. Welcome. Pickaxen er ikke bedre. No. Nå, er det til hunden? Nej, det er, nej, det er til ham der laser, hvad hedder han? Major laser. Nå, det er en af de dyre. Den kostede 800. Gjorde det? Ja. Jeg troede, det var en 1500. No. Kan den da godt lige konservere hjemme igen. Den ramte ikke. Okay, godt. Han død. Nice. Jeg er på snipe af de andre. Fucking ikke. Jeg skal ud af at råkke efter dem. Ramte den ene. Knocked den ene. Han er lidt ligesom en rejse, ikke? Oh fuck, han fik væggen her. Jeg fik ham. Nice. Jeg blev skudt nogle andre. Ja, det kan jeg ikke overleve. Vi står på bakken. Ja. Kommer de her third party? Jeg tror også, at de har snipet mig før. Så hit den af. Han har forgivet sig selv, tror jeg. Ja, jeg er ret sikker på, hvad han gør. Det gør han. Han er knocked. Hopper lige nogle healing i serien. Det gør du bare. Ja, der er simpelthen lidt holdet ud. To er døde. Ja, det er en holdet. Det har jeg ikke fået med vilje, det der. Ting! Jeg er ikke masser til at sætte en væg, så jeg sætter mig bare for at blokke her. Det er alternativt. jeg er begyndt at sætte sådan en væg. Jeg tror, du sådan ikke har noget match. Shit, det er noget rent lort, det der. Okay, jeg spiger ham den anden. Nu vil jeg lige spiger. Ramme ham her. Oh, hello. Han er nok. Please er match. Jeg tror ikke, han har, men please. Meget lidt. Den kommer henad. Han ramte, han død. Kom igen, min ven. Det var ikke min klar for. Den væg fik han. Jeg var bare et og tænkte, den væg får jeg da den der. Nej, det gør jeg ikke. Han har en bandage i gården. Shit. Han var over vest, havde ikke. Han er laseret. Død, men jeg blev nok en anden. Her han var. Kan jeg nå for dig op her? Han kommer da til rush. Jeg tror lige, jeg tager dig med den her vej. Ja, ind i bussen. Så hun tager mig også. Nå, bygge mig op. Der er en, der kommer ned. Okay. Oh my god, du sætter den væk, så hvad det går på byggemenuen. Hvordan bliver den ikke ramt af det pump der? Ja, hejt. Okay. Men ja, vi bliver nok lige om lidt. Det er rigtigt. Så er det kræver smart. Oh fuck, jeg er en på mig. Okay. Thanks for coming. Thank you. Okay. Okay. Hvor er den? Lige ovenover mig. Jeg prøver at tage min væg.
Han er dinget. Det kommer der nok lige til at tænke på. Han er ramt 90. Nice. Han er det. Nå, det er medkit der. Det er skide godt. Hvad? Jeg vil bare gerne op. Jeg skal op og bøves. Du må selv vælge, hvad for en af de tre, du gerne vil have. Jeg har også en. Jeg vil så hellere være den. Nå. Jeg tror ikke, man ved ikke, om det er. Du har nederst, der er også noget bil. Han er knocked. Hans mate falder ned, jeg tror, han tog forhold til ham. Kom ned til dig. Hop op. Han er lige ude på mig. Han nåede ikke trap mig. Han nåede først. Ej, okay, jeg skal vinde lang tid. Se, det er selvfølgelig heldigt. Det var tats gone wrong. Der havde jeg regnet med, at folk gik og fightede ind i salen, ikke? Ja, det havde jeg også regnet med. Så går Jonas bare af hende. Det er nej, han, det var ikke Jonas. Det var rent nok. Det er kun mig, hvor jeg begiver mig. En laser, en af kan være skjold, det røde skin. Andet andet sted. Ah, oh, fuck! Ja, det er storm. Det tror jeg, at den anden gør. Måske. Nej, det går, han kan nok komme her. Hvad sådan der? 220 lige i hovedet, det gør ondt. Biceps blev det allerede det. Han står ovenpå med sådan et. Oh, nok. Ham ville åbenbart gerne samle op. Hans ven døde samtidig, tror jeg. Han er holder. Han ramte 100. Han kunne heller ikke kunne forover mig, jeg var egentlig på. Ja, det er andet hold, der kom. Oh my god. Jeg fik ham der, den anden. Stod oven i ham. Så jeg ham i hovedet, rammer ham 44. Han er knocked også, wait what? Der er ingen ven, der er en over. Fuck. Han er, oh fuck. Han er laseret. Han er shotgun. Jamen, der var der gang i den. Der ligger mig ikke der. Oh, fucking hell. Oh my god. Ja, begge to en RPG. Ja. Åh, oh, fuld. Lidt. Åh, oh, big trap. Nu skal jeg smadre min egen trap. Et HP og et skjold. Det er ikke nok. Bacon. Fuck. Okay, den er ikke lejret mig. Så hvis han bare fik lidt liv på kills, så har man Gucci. Og de kom begge væk, som en RPG. Det er så voldsomt. Og han har fået en big... Jeg finder en pistol, og han har fået en pump. Han elddanser mig, jeg har fået en fucking pistol, din spasser! Jeg tager lige den her RPG med. Lige af den bil, ja. Vi skal lige... Åh, oh, han er helt andet slået. Nok en. Okay. Bøster. Den anden sidder ovenpå, tror jeg. Åh, oh, dinget hvid. Get hen! Under min ramp. Dead. Veldig nice. Nu må de jo lade mig stå og third party sådan. Beach team. Jeg synes, det er en P90, må du også godt sige det. Godt sagt. Jeg behøver ikke sige noget, jeg skal bare... Ja. Bare sætte marker. Så nær så ryger han ned. Det er han ikke. Oh, looted. Wait, okay, der ligger bare loot for days. Er de alle sammen døde, eller hvad? Lad os tage en, der døde. Der er en, der sidder og bliver restet. Det kan også være. Altså, en, der døde, er en trap, så jeg i chatten. Det kan godt være, at den sidste blev en trap. I don't know. Det er en nok. Nå! Hvad er det? Ej, han er ikke mere skjort. Der er begge to. Er I døde? Nej, der er ikke mere. Nej, jeg fødslede lige. Så
sted, og sådan nogle sparken. Han er ikke med at skjold ham derinde. Han er død. Åh, han bliver bare vikket om op på bakken. Ah. Nice. Var det ham, der var solo? Ja, men der er nogen, der er oppe i hans loop nu, tror jeg. Så stod han op på bakken. Jeg har fået sniped efter mig. Og de har zonen også, dem op på bakken. Ja, det var fedt. Ah, nej, han har lovet ham den hvide skin med granatlauncheren. Det er han, bliver han også her. Så var der lige min bok. Nå, okay, jeg er der som kød. Der er et andet hold inde i marken, der står og skyder også. What? Ja. Der er en, der har en RPG lige foran mig. Ja. Han går også ned, tror jeg. Lige ned siden af dig. Lige over mig på min væg. Fingers. Ja. Åh, oh, tror jeg kan tage mig. Nice. Så skal det bare spraye, drenge. Det er rigtig hyggeligt. Åh, drenge. Slap af. Åh, en base, de har bygget deroppe, hva'? Har du flere rockets? Ja. Yeah. Jeg fik fuld af ham der. Jeg har ikke en grenade launcher. Okay. Okay, de får zonen igen. De små svinehunde. Oh my god. Prøv bare at spraye noget. Ja, yeah, de har jo lidt umiddelbart kæmpe... Okay. Ja, der er stadig en omkring os. Oh my god, kunne de lade være? Okay, fuck off! Jeg ved ikke, der er stadig en omkring os, jeg ved ikke hvor han sidder hen. Oh my god, hvorfor er de får sol? Ja, og... Hvorfor er de får solen nemlig her? Hvis de har flere RPG'er, så er vi ud af, for jeg tager noget mat, og det er alt sammen. Ja, jeg har også... Ja, du kan få lidt mat tal af mig her, så. Nu er lige 200 metal her. De får zonen, det er da åndssvagt. Det er da irriterende. Skal du ikke komme ned og på gear med? Jo. Eventuelt hen på den trærampe, jeg ved ikke, om jeg sidder. Sådan, man. Hårdt. De havde flere. Back off. Ja. Dem op på bakken der, de vil meget gerne vinde det, vil de da? Ja. Kan du begynde at extende den? Ja, ikke sådan rigtig meget, men lidt kan jeg gøre. Prøv at jeg blive lidt bagved at prøve at løbe inden kåben. Er det her en mod som? Ja, det er fint. Lige skulle være. Vent. Ja. Yeah. Kan du ikke komme ud og begive lidt? Brug nogle mats, eller skabe noget kaos, eller et eller andet. Jeg er bare meget imellem her. Hvor kan jeg se lige op hen? Nu har jeg prøvet at extende det. Nu måske jeg finde spørg. Hvor er ham den anden? Vi har nakket ham også. Ja, yeah. De har også en RPG. Ikke bare den der. Det bliver de også en RPG. De har parkeret sig selv, tror jeg. Jeg ramte den ene, men jeg tror, at de lå væk til. Ja, jeg har ikke match til at komme op efter dem, men... Det skal være ham der, den anden er stadig imellem os. En død. Nice. Sådan der solen. Hvor bare... Kan komme. Begge to lige oven på den bok der. En hopper ned i en trap. Ja, dunk, mate. Kom indenfor til vores fat. Åh, det var for forfærdeligt det der. Undskyld, lad jeg slukke lige derinde. Oh my god, det var forfærdeligt. Ej, hvorfor har de også personen 3-4 gange i træk, når de står deroppe i den? Jamen altså, og så har han bare 20 rockets, det er fedt. Og de har sådan, jeg tror, de har sådan en lager deroppe. De har nakket nogen deroppe, og så har de lige brugt den last rockets, så er de rent og fyldt op, når de var tomme. Jeg tør, eller? Oh my god. Ej, det var vi hjemme i træls type. Det var det. Det er fortjent! Skide godt!